Hvad sker der for Justin Bieber for syren i øjeblikket? Man er jo sindssyg, mand. Der er ikke nogen dårlig tag. Baby, baby, baby. Oh yeah, baby, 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 yeah. Har du det lige? As long as you love me, we'll be together. Der er ikke nogen tvivl om, at jeg synes, at Niklas er en rigtig flot fyr. Der er kamp til stregen. Der er flere, der gerne vil til fadet. Så selvfølgelig, at man bliver lige nødt til at være lidt lækker der. Det, så skal man ikke være morgengrim. As long as you love me, I'll be in. Nej. As long as you love me, we could be starving. We could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be platinum, I'll be silver. Niklas, han er sgu lige... lidt meget pænere end alle de fyre, som der er han i forvejen. Det tror jeg også, de fleste af pigerne, han lige synes. As long as you love. Nej, han laver det der fuldstændig andet, hvor han siger, at først så synger han lalal, og så går han fuldstændig hjernen på. Den er så god en sang.